situation, der kan bringe noget. Alexander Juhl, det er et langt indlæg. Tchaikovsky prøver at få den på tværs. En gang mere, der er der så mål! Indskiftet er det Adekoya. Det er næsten for sent. Nej, det er Tchaikovsky. Stor fortjeneste, det her, det ender med en scoring. Samler bolden op på baglinjen i to omgange. Og de kan vel næsten ikke nå det, gæsterne.